Jeg har en baggrund som grafiker, og i dag der lever jeg som kunstner. Baggrunden fik mig til at designe et mærke, da Danmark lukkede ned på grund af coronaen. Jeg satte det på min egen løbetrøje, det var egentlig bare til mig selv. Så blev jeg forespørgsler fra hele verden om at oversætte mærket til nogle andre sprog. Jeg mistede fuldstændig overblikket over, hvor mærket blev brugt hen. Det var det, jeg kunne. Den måde, at vi gør tingene sammen på, den tror jeg på, at vi globalt set forsøger at løse tingene fremover.